Nå, har du det helt klar til Milano-messen? Ja, klart, klart. Her er 4 kryds- og tværsblade, en pose vejskilte, 6 romkugler. Forstår du den, Benzema? Og rom. Ja, væk mig lige, når vi kommer til Italien! Hej, du... Hej. Hvad er der nu? Nå, det er sjovt. Jeg føler slet ikke, jeg har sovet. Ciao, Italia! Hej, det er Castro. Nu kan du komme direkte med Intercity fra Fyn og Jylland til Københavns Lufthavn Kastrup hver time.